Undskyld. Må jeg lige spørge om noget? Hvad? Altså, det er jo fordi Tobias Min får besøg i morgen. Og det er onsdag i morgen, hvor han plejer at komme i bad. Men han har faktisk ikke været i bad siden svømmehallen. Men altså, jeg tænker bare, vi bliver nødt til at gøre det i aften, i stedet for i morgen. Ellers kan vi simpelthen ikke nå det. Men han plejer jo at komme i bad om onsdagen. Det står ligesom i hans program. Og jeg er bare bange for tror du godt, jeg kan tage ham i bad, uden at han bliver sådan helt... Helene skal øges. Hun falder af virkelighedsopfattelse. Vi øger både morgen og aften. Altså, jeg er bare bange for at bryde hans faste mønster. Jeg ved ikke rigtig, hvordan han vil reagere, men på den anden side... Du skal også give dagen den tid hos mig. Det er længe siden, jeg har fået vurderet. Altså, jeg elsker, når jeg synger for ham. Måske jeg skulle synge en sang for ham, for at gøre ham mere rolig, og så kan han måske lettere komme i bad. Synge en sang. Du skal også give Lea en tid hos mig. Længe siden, jeg har vurderet hende. Jeg er kommet i tvivl om, hvorvidt det her, hun hører til. Så du mener godt, jeg kan tage ham i bad? Hvad? Til Tobias Min. Giv ham noget suppress. Jeg er altså ikke sikker på, at medicin er den bedste løsning for Tobias Min. Jeg tror måske, det er bedre, det der med sangen. Jeg drømte det samme de sidste tre nætter. Jeg drømte, at der var nogen, der tog mig og maste mig. Og sådan pressede mig. De tog mig sådan om hovedet og sådan fødderne, og så maste de bare og pressede og maste og pressede. Og til sidst så var jeg helt lille bitte. Og så puttede de mig ned i en kasse. En papkasse, tror jeg. Og så var det som om, at den der papkasse, den bare blev rystet og rystet helt vildt voldsomt. Så jeg fløj rundt ind i den. Og lige pludselig så holdt de op med at ryste den igen. Og så blev der bare helt stille. Så sad jeg der. Ja, jeg kunne ikke komme ud. For selvom kassen kun var lavet af pap, så føltes det jo som sten for mig. Jeg kunne heller ikke bare kravle op ad den. For selvom at den ikke var særlig stor i virkeligheden, så var den flere meter høj for mig. Så sad jeg bare der. Og så gik det flere måneder og flere år. Og jeg sad bare der. Jeg kunne ikke se noget, og jeg kunne heller ikke høre noget, men jeg var bare så lykkelig. Og jeg blev venner med de fire vægge. Selvom at de lignede, de var helt ens, så var de det overhovedet ikke. De var helt forskellige og helt fantastiske. Jeg snakkede også med dem. De snakkede også med mig. De passede på mig. De gjorde mig lykkelig. Før jeg mødte dem, der forsvandt jeg hele tiden. Lige meget hvad jeg gjorde, så forsvandt jeg. Og nu kan jeg ikke forsvinde nogen som helst steder hen. For jeg er lige her. Jeg kan ikke forsvinde ud gennem badevandet og ud i afløbet mere. Jeg er lige her. Jeg er endelig blevet afgrænset. Thank you.
Hej, Tobias Emil. Hej, Lærke. Vidste du godt, at nummeret på skolevej 34, det bliver ændret? Nej. Nu er det 26 59 092. Før der var det 98 25 77 78. Det er fordi, de ikke har en fastnettelefon længere, men de har kun mobiltelefon. Det er derfor, Lærke. Nå, der kan man bare se, hva'? Mm. Men jeg kommer faktisk for at snakke med dig om noget andet. Hvad er det? Du kan godt huske, vi var i svømmehallen, ikke? Ja, så teknisk set var vi ikke i svømmehallen. Der var vi ikke rigtig sige, at vi var i svømmehallen. Men vi var i svømmehallen, vi var bare ikke i svømmehallen. Ja, okay. Men du nåede jo at komme i bad derinde. Ja, det gjorde jeg. Og du har faktisk ikke været i bad siden? Nej, det skal jeg først i morgen. Fordi det er onsdag i morgen. Og jeg skal først i bad om onsdag. Ja, men du får også besøg i morgen af nogen, ikke? Ja, det gør jeg. Og så er du nødt til at være pæn og ren til i morgen. Mm, ja. Så derfor er du nødt til at komme i bad i aften. Det kan jeg ikke. Og Tobias Emil, det tror jeg altså godt, du kan. Stop med at sige det, jeg kan ikke. Vi tager det bare stille og roligt. Stop nu, Lærke, det er en fuldstændig forkert dag. Hvorfor gør du noget, der er helt forkert? Du skal gå ud nu. Det er en fuldstændig forkert dag. Jeg skal ikke i bad i dag. Jeg skal i bad i morgen. Det står der. Der står, jeg skal i bad i morgen. I morgen kl. 11 skal jeg i bad. Ikke nu. Det er en fuldstændig forkert dag. Lad være. Tobias Emil, nu går jeg ud og henter et rent håndklæde og et rent undertøj. Og så går vi i bad stille og roligt. Nej. Nej. Forkert. Nej. Hvad er det, der sker? Der sker noget fuldstændig forkert. Jeg skal ikke i bad i dag. Det er fuldstændig forkert. Først i morgen. Nej. Jeg skal ikke i bad i dag. Så tror jeg, vi er klar. Nej! Hvad siger vi i bad i dag? Lærke? Lærke? Oh shit, Lærke! Oh nej. Det er fuldstændig forkert. Nej. Lærke! Oh shit. Nej, Lærke! Det er fuldstændig forkert, det hele! Nej, jeg skal ikke i bad! Hvorfor ligger Lærke der? Hvad er det, I laver, man? Jeg kan ikke sove på jeres lortelop! Det var mig! Fuck, har jeg gjort, man? Det var fuldstændig forkert! Og jeg skal ikke i bad! Du har kræftet med sådan en hjælp, din lov, man! Du har kræftet med sådan en hjælp! Jeg skal ikke i bad! Jeg tror, at det bare kunne sove. Hvad er fucking død, man? Kan du ikke se det? Vi skal først i bad i morgen! Kom til gang! Jeg skal ikke i bad, det er først i morgen kl. 11. Det er fuldstændig forkert. Det hele, det er fuldstændig forkert. Se, han har stået en hjælp af den. Lad mig. Hvor herre har du taget Lærke med sig? Befriet hende fra den jordiske verden med skyld, skam og ulykke. Må hendes sjæl få evigt liv og frelse i det himmelske.
Hej, Lea. Lærke, hun er blevet sådan helt stille. Hvad? Jeg er sådan helt og helt stille. Hun er død. Hvorfor har I ikke hentet mig? Du er sgu da lige glad. Nej, jeg er sgu da ikke. Gider du da godt at være med? Du kan da ikke lide os. Jo, jeg kan da godt lide jer. Hvad skal du gøre med? I hvert fald synge en sang. Når nogen dør, så bliver de begravet. En begravelse? Det er det eneste rigtige. Vi kan sgu ikke begrave dem. Hvor fanden skal vi gøre det? Har I ikke en køkkenhave? Jo, en køkkenhave! Det er ikke nogen dårlig idé. Okay, så gør vi det. En eller anden hjælp, når man slår hende ned. Og så skal jeg heller ikke i bad. Kom så. Har du nogen idé om, hvorfor jeg kaldte dig ren, Lea? Nej. Hvordan har du det? Bedre. Lea, vi har afsluttet evalueringen af dig. Okay. Vi er kommet frem til, at du er egnet til nogen straf. Hvad betyder det? Det betyder, at du ikke skal være her længere. Hvad?
Du er ikke syg. Jo! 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 Det er jeg! Jeg har en lille baby! Jeg har en lille baby lige her, se! Jeg er ikke Lea! Jeg er en anden! For jeg er forstyrret! Og jeg er syg! Og jeg fejler noget! Og jeg har bare ikke fundet ud af, hvad det er endnu! Lea, jeg ved ikke, hvad det er, du prøver på. Men det hjælper ikke. Jo! Hør mig! Morgen. Nej! Gå ind og pak dit. Nej, jeg bliver her! Jeg skal være her, okay? Du må ikke... Nej! Jeg skal... Nej! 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 Jeg skal være her! Nej! Jeg er syg! Tak. Må du gerne komme med.